Velkommen tilbage til min kanal. Jeg har bare lige stjålet min fars cap. Ja. Lige nu er jeg træt. Så ja, vi har lige været over for noget aftensmad. Vi spiste med noget, der hedder Burgerhuset, så det var sygt lækkert mad. Og så begyndte det at regne, så jeg kunne ikke få lov til at spise min mad færdig, fordi vi var sammen med nogle venner herovre, og på deres amerikanerbil, der kan man pille taget af og på. Og det havde ham den ene så gjort, og han havde ikke taget taget med. Så han skulle skynde sig tilbage, og så skulle vi andre over os med. Så jeg nåede ikke at spise mine pomfritter. Så tog jeg dem bare med. Så ja, så nemt var det. Så ja. Så ja, vi sidder bare lige i vores amerikanerbil. Ja, vi har en Chevrolet. En tortilla. Ja, ingen seler i, ingen håndtag. Ingen håndtag ude på, men håndtag indeni. Ja. Der er fucking mange mænd, eller der var fucking mange mennesker, men nu er der ikke særlig mange. Bare sådan, hallo, gå nu væk. Også fordi de går tæt på bilen. Altså, de skal jo bare gå væk, synes jeg. Så ja. Så der er masser af opmærksomhed på vores bil. Så ja. Jeg er sådan nogen, der lige står og tror, de der kan håndtage sig lige stå. Jeg ved, om der er en fjernbetjening. Så ja. Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave. Jeg keder mig. Jeg har bare lige stjålet min fars cap. Det var lidt sjovere. Ja. Og så ja, var jeg blevet sindssygt våd, fordi det har regnet. Så ja, lidt irriterende, men så skulle jeg også lige have en status. Jeg lavede jo en make-up video, hvor jeg også sagde, at jeg skulle træffe. Men ja, mit make-up. Jeg har ikke fået vand i hovedet. Hvor er min læbestift henne? Hvor er den henne? Den er væk. Så det er pisse irriterende. Og den har kostet sådan 400 kroner, altså. Og den er væk. Super irriterende. Ja, sådan er det. At den er væk, men så sådan er det. Men eller den er der sådan meget lidt. Men ellers synes jeg ikke, der sådan er sket noget. Okay. Det er gratis software, og alle kører det. Men nej, jeg vil ikke gerne blive våd. Der er software til det. De alle sammen kører det samme. Folk, de går simpelthen så tæt på vores bil. Jeg tror, vi går udenfor lidt, så ja, jeg tænker, at sådan lidt nemmere. Så nu står min mor lige og fortæller lidt om vores bil. Fordi de spørger, så jeg keder mig, og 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 jeg keder mig. Så ja. Tænk den baby, der stiger på mig. Ja. Ja. Ja, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal lave, så det er derfor, jeg lige hurtigt vil lave en lille blogvideo. Ja, ja. Der er rigtig mange biler, og ja, så ja. Så ses bare i min næste video. Husk at abonnere.